Mads Tordal Larsen. Ja. Sportmaster Rønne. Ja, jeg driver den lokale sportsmaster på Bornholm, hvor vi sælger rigtig meget langrensudstyr, så vi har de perfekte forhold derovre til at køre. Vi har de sidste 3 sæsoner haft masser af sne, så det vil være rart at kunne fortælle lidt til kunderne, at jeg også har løbet et vaseløb, selvom jeg har lavet nogle langrensmaraton også, så for at kunne give videre på bedste vis, så kan man fortælle om produkterne på en helt anden måde, så det glæder jeg mig til. Jeg har trænet de bornholmske skove. Den sidste måneds tid har vi været heldige med rigtig god sne på Bornholm, ikke? Og så har vi trænet på rulleski i 2-3 måneder, ikke? Så det er udmærket, tror jeg, for sådan en god motionist, ikke? Som jeg har været vant til at løbe skøjteteknik, og nu er det noget helt nyt at prøve klassiske, så det bliver spændende at se, hvordan det går. Ja, mine forventninger til løbet er, at hvis jeg gennemfører, så tror jeg, så er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad. Jeg har ikke presset mig ud så mange kilometer før, så hvis jeg gennemfører, så er jeg rigtig, rigtig godt tilfreds.